שמנהל הקממה יבין יוגל ודן דוהד ויהיו פה דבקתו ידידה מל at mangle sinds ro kom lad os gå den samme vej fortæl lidt om hvordan vi har det du hjælper mig jeg hjælper dig blikket smil eller bare en lille tanke det sted hvor vi kan føle os ene ja hånd i hånd vi ses hos Tjela det sted hvor vi kan komme og dele side by side vi ses hos Tjela du hjælper mig jeg hjælper dig blikket smil eller bare en lille tanke det sted hvor vi kan føle os hele ja hånd i hånd vi ses hos Tjela det sted hvor vi kan komme dele side by side vi ses hos Tjela så vi ser bare grib dagen og kappe dien bare grib dagen lad os få i morgen med bare grib dagen jeg kappe dien bare grib dagen lad os få i morgen med